Hej, jeg hedder Anders, og i denne video så vil jeg kort gennemgå, hvordan du bruger dit BikeKey Selector DNA Kit, og hvordan du får tilknyttet din DNA-kode til din BikeKey cykelregistrering. Lad os komme i gang. Inde i din BikeKey Selector DNA-æske, så finder du først og fremmest din DNA-væskebeholder. Det er også her din DNA-kode, vi skal bruge senere er. Det er det, der så er skrevet med fede bogstaver på beholderen. Så har du din podepind til at påføre DNA-væsken med. Så har du et ark med sikringsmarkader til at påsætte dit cykelstel og eller enkeltdele. Og sidst men ikke mindst, så er der også en trin for trin skreven guide inde i æsken. Først er det vigtigt at bemærke, at det kræver en aktiv cykelregistrering på BikeKey, for at din DNA-mærkning bliver søgbar på BikeKey cykelregistret. Derfor så har du også mulighed for at tilkøbe en BikeKey cykelregistrering, når du køber dit BikeKey Selector DNA Kit fra vores webshop. Bemærk, at der med hvert BikeKey Selector DNA Kit er mulighed for at mærke op til 25 cykler eller enkeltdele. Men det er også anbefalelsesværdigt, at du mærker en cykel op til flere gange. Når du skal påføre din DNA-væske på din cykel eller enkeltdel, skal du starte med at ryste beholderen op til 15 sekunder. Skru låget af og dyp så podepinden ned i væsken. Sikr dig gerne, at der er op til flere sorte mikroprikker på din podepind efterfølgende. Påfør så væsken det ønskede sted. Væsken den vil fremstå mælkehvid til at starte med, men bliver transparent over tid. Tag så en eller flere sikringsmarkader og påfør det din cykel eller enkeltdel. Når jeg har påført DNA-væsken min cykel eller enkeltdel, så skal jeg have tilknyttet DNA-koden til min BikeKey cykelregistrering. Der er to måder, hvorpå det kan lade sig gøre. Den ene er, at du er ved at registrere en cykel for første gang. Den anden er, at du redigerer en allerede eksisterende cykel. Nu har jeg åbnet en ny cykelregistrering, og her er der en masse informationer, jeg kan putte på min cykel. Men i den her video, der er det, vi interesserer os for, det er felt nummer 6. Det er felt, der hedder Bike DNA. Her der skal jeg skrive den kode, der står med fed på min DNA-væskebeholder. Jeg kan se, at på min beholder, der står der XT03 92511. Nu klikker jeg igennem, og der står gyldigt ID. Nu kan jeg tilføje resten af informationerne på min cykel, og klikke igennem og afslut. Så er DNA-koden tilknyttet min BikeKey cykelregistrering. For at tilknytte Bike DNA til en cykel, du allerede har registreret på BikeKey, så skal du tilgå din cykel fra mine cykler. I mit tilfælde så er det den cykel, der er øverst her. Den klikker jeg ind på, og her har jeg mulighed for at klikke redigere cykel. Nu kan jeg redigere de forskellige data om min cykel. Vigtigst for den her video, der er step nummer 6, Bike DNA. Det åbner jeg, og nu skal jeg så indtaste DNA-ID'et, som det fremgår på DNA-væskebøtten med fed. Jeg finder koden igen. XT03 92511. Trykker igennem, og jeg får at vide, at det er dit gyldigt ID. Næste, og gem og afslut. Har du spørgsmål eller brug for hjælp med vores BikeKey Selector DNA Kit, så kan du altid skrive eller ringe til os. Du kan finde vores kontaktoplysninger på bikekey.com/kontakt.